Spurgte mig den, der kryber op. Og så den andet sted. Okay. Og så ser vi Armand. It's Jylland. It's Jylland. Altså, det var ikke engang til at kunne røve min hånd. Det er fucking Julius, det der. Hey computer mig. Ikke lave om på mig. Er det Julius? Det er Julius. Lad os ryge en fed. Ja, hej Niklas. Hvor er du derinde?